irriterer. Jeg stiller også lidt på min krav til alle de ting, vi har også for at det er jo noget, at det skal være den fokus på, at det skal være den fokus på, at den sidste ende, så er det en god. Det vil sige, one more time. Okay, good. Oh, you can.